skal også være fuldstændig stille. Tak for det. Er alle børnene klar? Vi tager Josefine Becker, og så er det her. Så tager vi lægget. Og Camilla, tæller du for? Klar? 1, 2, 3. Josefine Becker er så snille lækker. Hun står og drikker på en lokumspræst. Under hendes arme er det for sjovt. Hvis du ikke kommer her og kysser mig, får du ikke det, som jeg har lovet dig. Josefine Becker er så skide lækker, når hun står og drikker på en lokumspræst.